Finn. Ja, hvad er det her? Er der noget papir inde ved dig? Nej, nu kan jeg sige det. Det er der ikke at gøre ved. Ja, det bliver dyrt. Der er vel ikke andet for at gøre... Åh, oh, nej, sig det i løgn, mand. Jeg har glemt min tegnebog. Har du 200 kroner sædler? Til hvad? Ja, hvad tror du? En til dig og en til mig? Nej, jeg har kun en til mig selv. Satans! Vi skal jo på nu! Du, jeg vil tænke på, tager du dankort? Fint, den starter i melon. Vi er på vejen igen. Vi skulle lige en tur på vejen igen. Ud og se på, hvordan landet ligger hen. Mig og så min kære følgesvend. Vi går tit på jagt, uden at få vores helbred ødelagt. Hvis vi rammer os i benet, er det galt. Så må vi en tur på hospital. Vi er på vejen igen, og refrenge lyder om og om igen. Vi er på vejen igen, vi er ude for at spille lidt for verden. Hele verden. Vi kan lugte alt. Vores næser rager frem for alt. Rasker ind i ting og vælter alt om kul. Sluser til den gode danske muld. Hvis I kender os, er det sikkert for at drikke squash. Det er nemlig vores lille legeplads. Hele livet set igennem. Vokke, det er vok, mand. Prøv lige at se en gang, Finn. Prøv lige at se hende der. Hun er helt splitter nøgen. Ah, hun er der. Der er der sådan lige lidt der... Så, forneden. Jeg tror, hun ligger mig sådan her lidt. Ved du, jeg kom til at tænke på, har du nogensinde haft en kæreste? Altså både ja og nej. Jeg var jo vild med Gitte Henning, dengang jeg var dreng. Uh-huh. Er hun gået? Ja, ja. Du er roligt vende om. Hvis det der nede altså er gået over. Er det næsten over? Ej, det jeg mente, det var, har du nogensinde været sammen med en pige? Ja, jeg har været ude at danse med hende, men jeg synes ikke, det gik. Hvorfor ikke? Jeg synes ikke, de er til at snakke med. Åh, man kan da altid snakke om vejret. Jamen, det gjorde jeg også. Og det har nemlig været sådan rigtig dårligt vejr i lang tid. Så sagde jeg til hende, hold op, det har rigtig været dårligt vejr i lang tid, var. Så sagde hun ja. Så ligesom om, så var der ikke rigtig mere at snakke om. Jamen, du kunne jo også prøve med nogle komplimenter. Men det gjorde jeg da også. Så blev hun sur. Blev hun sur? Men det var fordi, det var så varmt derinde. Så siger jeg til hende, hold op, det er da utroligt så lidt, du sveder så tyk, som du er. Nå, jamen, du har nok bare ikke været hendes type, du. Oh, prøv lige at se hende der, Finn. Prøv lige at se hende her, mand. Hun er jo også helt splitter nøgen, mand. Den bikini, den er jo ikke større end frimærk. Jeg tror lige, jeg skal herom. Ah, nu må du holde, Finn, du må. Jamen, jeg kan ikke høre for det. Det er vist på tide, jeg lige fortæller dig lidt om piger. Der er meget få piger i dag, der er helt dem selv. Nå? Ja da.
tager for eksempel hende derovre, ikke? De der fyldige læber, hun har, ikke? Ja, de er godt nok fyldige. Det er ikke hendes egen. Er det ikke? Nej. Vil det sige, der går en eller anden rundt uden læber et eller andet sted? Nej, nej, det er ikke sådan, jeg mener det. Hun har fået fyldt dem op med silikone, du. Så har hun også fået lavet kæmpe store bryster. Prøv at se en gang. Hvad du sagde om bryster? Jeg sagde, at selvom man har bitte små bryster, så kan man få lavet dem kæmpe store med silikone. Jakob, det der silikone, ikke? Kan man også få det til mænd? Goddag. Hvad fejler vi så? Er det rigtigt, som en af mine venner siger, at man med silikone, der kan man få gjort sin større? Altså, ja. det er en, der kender, der siger det. Ja, det er korrekt, at man kan forøge størrelsen af penis ved hjælp af silikonemasse. Helt op til 20% i både omfang og længde. 20%? Nå, det er lidt i underkanten. Jeg kunne nemlig godt tænke mig, det var mere i retning af det her. Du godeste, sikken en, og den er jo sort. Ja, det er fordi, jeg tænkte mig selv, nu jeg skulle til det, så når det skal være, så skal det være. I den størrelsesorden findes der ingen medicinsk metode, men der er et gammelt husråd. Tag to store sten og bind snor i dem. To store sten, bare bind snor i, ja. Og enden af snoren binder du fast i kalorius. Den binder sig bare fast i kalorius, ja. Og så kommer du herop igen om 14 dage. Sig her tak. Næste. Goddag. Nå, er den begyndt at blive større? Nej, men den er begyndt at blive sort. Så er der manden, der kom om til lægen og sagde, at han var sløj. Så bad lægen ham om at stille sig over til vinduet og række tungen ud. Hvorfor det, spurgte patienten så? Det er fordi, jeg ikke fordrager ham, der bor overfor. Så var der manden, der kom om til lægen med sådan en kniv i lort. Så siger lægen, det kan ikke gøre noget ved, vi har lukket. Så siger manden, jamen hvad gør jeg så? Så tog lægen kniven og stak den i øjet på ham. Så sagde han, gå til øjenlægen, han er åben til 8. Så er der patienten, der blev forelsket i røntgenlægen, men han så lige igennem den. Så var der mand, der gik op til lægen, og sagde, jeg tror, jeg er hypokonder. Så siger lægen, ah, det er bare noget, du bilder dig ind. Møde er hævet. Ved du, jeg har lidt småtravl. Kan du ikke lige hurtigt lave mig en ristet hotdog med det hele? Ej, det bliver altså en fransk, du. Vi kører fransk uge. Ej, det er bare sjovt, jeg laver med dig. Du er en sand mester selv, ikke? Du er genkendt, du. Det må jeg sige. Må sige, det du laver over på borgen derovre, ved du, det er du. Det er verdensklasse, du. Det er bare så sjovt, der. Ej, nu er det jo altså lidt af et uheld, jeg røg ind, jo. Ej, den er god med dig, du. Ved hvad det er, du laver fis med borgmusikken. Det er det, vi trænger til, ikke? Kan du ikke lige stikke mig en chokolademælk også? Skal du have en i brun, du? Jeg troede, du skulle have en skvast, du. Ej, men det, vi laver, ved du, det er, mand. Min kone har vi sad og så den sidste halv. Ikke hvad vi gjorde, mig? Vi brækkede os, du. Så sjov var det, du. Nu må jeg sige til ham den anden. Ej, det må du ikke sige for mig, vel? Men altså, han blev sikkert ked af dig, ikke? Du er sgu sjov, der. Altså, det er mere end morser, ikke? Okay, hvor meget bliver det? Det er en rund syver her. Fortsat god dag, finder op i går. Skål! De andre inde i Folkesikker, de er ikke sure over, at du går ud og spiller. Nej, de dobbeltjobber alle sammen. Hans Engel, han kører taxa om natten, og Helge Adam Møller, han har en kebabgrill sammen med sin fætter ude på Nørrebro. Man kan sige meget om de konservative, men arbejde, det giver de.
Ej, det er nu, der er tvunget til det. Det er jo Nin Hansen, der ruinerede partiet næsten, da han købte 6.000 blå blæser med guldemblemer på lommeren til alle KU'eren. Det er dem, de går og betaler af på endnu. Selv Poul Schlüter er jo tvunget til at arbejde. Han underviser i Lombarda på FOF. Jeg er også godt, at hele andet faldt tilbage på. Melon! Sådan en som Kirsten Jacobsen, hun har jo gjort rent inde ved krokodilleren ude i zoologisk have. Nej, var hun ikke bange for den? Nej, det var snarere omvendt. Dyrene derude, de har vild respekt for hende. Der var to søpapegøjer fra Færøerne, de døde af stress bare ved synen af hende. Døde de? Var det ikke fyringsgrund? Jamen, hun blev da også fyret. Så ham Kjell Albrechtsen fra Enhedslisten, han overtog tjansen, men han blev også fyret. Han sagde jo bare fisten af inde i abegrotten. Der har jeg været over en gang. Jeg synes godt, man kunne lugte det. Kom så. Op på stolen. De mest kendte inde i Folketinget, de er altid forklædt, når de dobbeltjobber. Sådan imellem os, så er statsminister Poul Nyrup Rasmussen og så Uffe Ellemann Jensen. Det er dem, der er inde i Bamse og Kylling. Gud, jeg er slet ikke klar, at der var nogen inde i Bamse og Kylling. Hvem er Kylling? Det er Uffe. Han er da tynd ben, hva'? Åh, man har heller ikke bestilt andet end at se ind i de sidste 20 år. Skål! Ja, det var så et nummer, som Finn helt selv havde skrevet, og vi går videre. Jeg har været til begravelse i dag. Nå. Det er den. Jeg havde jo en onkel, der døde. Nå, det var da trist. Åh, det var da ikke så galt, du. Han troede så meget på reinkarnation, at han har testamenteret alt, hvad han ejer, til sig selv. Nå. Åh, hvem der bare var så optimistisk. Jeg synes selv, jeg har været nede i lang tid. Har du været nede? Ja. Så har du nok været kælder i dit tidligere liv. Nå. Nej, det er mere sådan, du ved, ondt i ryggen og... Du har været krybekælder, så. Krybekælder? Ja. Kan man godt have været det? Jamen, kan der have været alt i sit tidligere liv? Nå. Man kan ordentligt købe tit se på folk, hvad de har været. Mm. Som folk, der har en kæmpe stor mund. De har tit været hest. Mm. For eksempel Kim Larsen. Mm. Han har den kæmpe stor mund. Han har garanteret været hest en gang. Kim Larsen har ikke været hest, ej. Jo, det har han da. Der er der mange, der mener, det var ham, Poul Richard, han red på i de røde heste. Ibrahim? Ja. Ibrahim Larsen? Nå. Hvad skulle det være? Jeg vil gerne have fire af de der gule der. Hvad for nogle gule der? De der Tuborg Square. Det hedder squash. Det er også til, at jeg siger Tuborg Square. Squash? Square. Vi skal komme helt ned fra skulderen, og så vige halsen op. Osh. Osh. Du kan lige stå og øve dig lidt, så henter jeg varen imens. Square. Osh. S-Q-U. S-Q siger K. U-A-S-H siger osh. Squash. Square. Jeg vil gerne have den pakket ind. Jeg har mødt en dameforsøger. Jeg har da inviteret hende til middag også. Nå, det. Jeg havde tænkt mig række cocktail. Hvad drikker man egentlig til det? I bliver hun jer to? Ja da. Så vil jeg kun anbefale en Tuborg squash. Passer den til det? Den der squash? Den er alle tiders til fisk. Og du ved nok, hvad den der betyder, ikke? Ja. Så er det også god nok til jer. Du har vel ikke en pæn opluk, jeg kan låne? Ved du, hvad mit endetal det er? 38, så kan jeg jo ikke komme igennem til de ringer, vi spiller. Det kan vi da snilt klare. Ja, hallo, vi har en ny lytter igen.
Hallo? Det er Finn. Goddag, Finn. Ved du hvad, vi har lidt travlt, du, så vi går lige direkte til klokken. 10:23. Dun. Åh, jeg vidste det. Det er en af de svære, så. Ah, hør nu her. Hvad er navnet på Danmarks bedste appelsinmand? Har du nogen til at hjælpe dig, Finn? Telefonrør? Ej, det er det ikke, da. Ah, T, det var godt nok. T, ligesom Tuborg. Ja, det blev et skud. Tuborg Square. Ja. Det var forkert. Det rigtige svar er Tuborg Squash. Det sagde jeg også. Squash. Nummer 1. Nummer 21. Det var 21. Nummer 53. Jeps. Nummer 53. Han gør tak sus med hurtigt. Du ham tager vi lidt. Det var kun en. Røste pose. Nummer 74. Bango. Jeg vinder aldrig i walkie-bongo. Jo, i morgens i vogn 32, der vandt. Nu kører han garanteret rundt med horn og lygter hele formiddagen. Og der er sidegevinster til vogn 10. 22. Her står ellers, at Poul Nyrup-sagen er opklaret. Poul Nyrup-sagen, kender jeg egentlig den? Ja, du kunne da godt huske her i vinter, der var en, der havde tisset en besked til ham i sneen, lige nede foran hans sovekammervindue. Lige foran hans sovekammervindue? Ja. Der stod, at Poul Nyrup Rasmussen er en vatpig. Poul Nyrup Rasmussen er en... Det må de da have været flere om. Nej, der står her et rejsehold. De har fundet ud af, at det var Niels Helve Pedersen, der havde gjort det. Ja, Niels Helve Pedersen. Det er også det, at de har været flere om det. Så, prøv lige, men det bliver værre endnu. De har fundet ud af, at beskeden er skrevet med Lone Dybkjærs håndskrift. Du. Nå. Hvad stjernetegn er du? Fisk. Fisk. Her står den. Du har en inspireret dag. Du finder geniale løsninger på uløselige problemer. Det er godt pas. Selvom det startede dårligt, da jeg kørte ned på politistationen i morges, så skulle jeg ind i en tank. Så mens jeg står ind og betaler, så er der en, der hugger min bil. Hvad gjorde du så? Jeg løb der efter ham. Han fangte dig? Nej, han kørte for hurtigt. Men jeg tog lige hans nummer. Kørt hurtigt. Skal vi ikke eftersætte? Ah, nu sidder vi lige så godt. Vogn 29, kom ind. Ja, det der 29, er det ikke os? Jo, det er os. Ja, det er os. Hvad er der? Ja, vogn 29, vi skal køre til Nørregade 19, hvor vi skal overbringe på Davidsen den sørgelige nyhed, at hendes mand er omkommet i en ulykke. Manden hedder Dosinus Davidsen, og han bliver kaldt Duda. Er det forstået? Ja. Duda er død. Hvordan får vi nu sagt det på en pæn måde? Ej, jeg tror, jeg har en idé. Tre, fire, ved du, hvem der er død i dag? Duda, Duda. Ved du, hvem der er død i dag? Duda, Duda. Ved du, hvem der er død i dag? Hvem er det, der skal begraves i dag? Der er ingen, der skal begraves. Jeg er ved at grave Johansen op. Hvorfor det? Der kom brød fra Rigshospitalet. Det er hans tur. Han er rykket frem på ventelisten. Jeg hedder Sveniak. Hvad? Sveniak. Jeg kommer næsten direkte fra Oksbøl. Kender du Oksbøl? Nej. Hvordan fisen skal jeg nemlig forklare? Det ligger lige nærheden af Vart. Jo, jeg er lige jo sådan en jendags udflugt i København. Jo. Jeg er sådan en slags tryllekunstner. Ja.
Jeg fortæller ved, at jeg kan få de bryst til at bevæge sig uden at røre med. Ja, ja. Kom med dig. Jeg har godt været en øl, da. Okay. Du kan selv hjælpe til, hvis du lige lukker øjnene. Tryll, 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 tryll! Hvad laver du? Du rører ved dem. Ja. Øv at tab. Grøn eller klassik? Så er det mig. Ej, vi er nødt til lige at have bare lige 30 sekunder, hvor vi så lige... Værsgo! Jeg tør ikke at kigge på dig, mand. Orden skal der til. Tro det om du vil. Hvis vi ikke passer på, går vores samfund helt vi står. Kæmper mod det rå. Undgår helst at slå. Banditterne forvandler brød, ballås og slå. Folk skal magte ret. Gør hvad der bliver sagt. Vi er lovens lange arm. Vi skal stoppe vold og larm. Spioner vi får tæsk. Både spansk og græsk. Vores job er sommetider helt grotesk. Vi elsker vort land. Det er godt med politi. Politi, politi. Det er en dejlig melodi. Vi vinker med staven til alt der værdi. Står vagt, hold godt danske og har sjælen fri. Vi elsker vort land, det er godt med politi, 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 det er en dejlig melodi. Vi bærer en svensker på færgen ombord, hans brand og den er slem, og han skal hjem til mor. En malerklat, godnat, et hus der er besat, en autonom, en gnom, et rigtigt ung fantom. Vi holder ham i armene, og skifter masken ud med en tyrolerhat. Hej ho, hej ho, ho, hej ho. Vi tager et aftryk af en gummisko, et rejsehold. Vi finder tuppen helt i Holstebro. Han har pistol. Vi slår på tasken med en sol. Med skoene snørret, der fængsler vi vor mand. Vi værner om vort fædreland. Far, sæt ned. Nå, hvordan går det? Jeg er jo syg. Ej, det siger du da ikke. Hvad fejler du? Jeg har fået det der nervøs spiseværing. Nervøs spiseværing? Det kan man da ellers ikke se. Nå, nej, men jeg har også først lige fået det i dag. Det er bare her, hvor øget elektrikerne er her, eller fætter. Amalakim er fætter. Der er... Ha fætter. Jeg kommer da hug, er øget, eller er fætter. Amalakim er fætter. Her er høj, er fætter. Lachen med lille lachkater. Nej, nu du er. Helt ål, det er helt ål, jeg kan have det fætter, der fætter. Med lachen med lachkater. Sådan er skøn. Så skøn. Jeg ser, du også har haret over de overlippe. Ja, jeg har haret over de overlippe. Du har haret over de overlippe, haret over de overlippe, skøn. Aber Haare unter die Unterlippe ist nicht schön. Einen Morgen, einen Sonntag, rasieren mit Maschine, nicht? Also rasieren, rasieren, rasieren und dann plötzlich kaputt. Wirklich?
total kaputt? Ja, ja. Also alles rasiert, aber nicht dieses über die Überlippe. Plus die kaputt. Du auch Maschine? Nein, ich brauche sogenannter Schraber. Ja, ja. Und dann Schraber plus die kaputt. Nein, nein, nein. Kennst du Adolf? Adolf von Busenbeiner? Nein, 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 nein. Nicht Adolf von Busenbeiner. Adolf von Hintenstoß? Ja, Adolf von Hintenstoß. Er hat kein Kleine über die Überlippe. Prost auf die Überlippe. Hi Prosit, hi Prosit, auf die Überlippe. Schnaps. Nej, det er tredje gang i dag. Jeg holder det ikke ud. Nå, du er nok ved at puste liv i dyren. Mund til motormetoden, hva'? Jamen, det er fordi, at den kunne jo være tredje gang, og så nu er den også helt død. Ved du hvad, du? Jeg kigger hende lige efter i krogene, du. Så er der en op med en, du. Så forstår jeg da bedre, at den er så lam, mand. Der er ingen kværn i. Er der ingen kværn? Er der ingen motor i, mand? Den var for billig. Jeg købte den jo dengang, at de havde skolevitser. Der var de jo billige. Motoren ligger bag i, mand. Det er en røvskorber, mand. Nå. Nå, vi skal alligevel lige hen på værkstedet. Hvad med at få nogle skørter på hende? Skørter? Så jeg får forlænge kofangeren lidt, så du ikke får alt det lort op i undervognen der. Ved du hvad, den får du lige her. Nu skal du se her, du. Nå, det er jo en sport, den her. Nå. Ja, der er, så ligger der en fodbold i bagruden, kan jeg se. Nå, lige se en gang. Nå, elastikken, den ligger dobbelt turbo, du, mand. Ved du hvad, skal du ikke også lige have en læderstue i? Jeg har lige købt møbler. Ja, det har du da i allerhøjeste grej, du. Så tænker jeg på nogle andre sutter. Hvor du ikke have det på? Sutter? Ja, dem får du lige fire af der på de der fine egerfølger der. Så løft røven lidt. Hvor du ikke have det også? Løftet røven? Ja, bare lige sådan to stive bag i der. Det sagde hun også i går, mand. Nå, det får du også i, du. Ved du hvad, jeg fik en idé, der gik rundt om. Ved du hvad, hvis vi lige rykker toppen af og sætter en filthat på, det vil være alle tider. Nej, ikke toppen. Eller det ordner vi lige. Ved du hvad, bare sæt dig ind, du, så smider vi lige op på fejebladet. Fejebladet? Hey, du. Ved du hvad, hvordan man fordobler brugvognsværdien på en Skoda? Nej, den der kan jeg ikke lige huske. Man fylder den bare helt op med benzin. Nå, nu kan jeg godt huske den, ja. Danske mejerier har problemer med afsætning af fetaost i Mellemøsten. Det skal et nyt reklamespot råde bod på. Salam alaikum. Salam alaikum. Alassam alaikum ala habib. Kih malakata habib. Alaha fata. Feta. Fata. Feta. Ik malakata hel oog ala oog. Ik malayela ma tanta ta feta. Alla malakha me la feta. Ibta da la F, ta da F, ta da E, ta da E, ta da T, ta da T, ta da A, ta da A, ta da feta. Afa. Kalama kalama. Sonny schön. Dann sag mir, spielt Frau Willi Fußball? Fußball? In Hamburg? Ja, oder in München-Gladbach? Nein, nein. Im Leverkusen? Überhaupt nicht. Im Nürnberg? Nein. Im 1. FC Köln mit der dänischen Kapitän Morten Olsen? Frau Willi spielt nicht Fußball. Prost! Prosit auf die deutsche Meisterschaft. Ein deutscher Meisterschaft ist schön. Und schwer. Schwer und schön. Schnaps. Skål. Jeg har lige været smut i London.
Så var jeg inde på hende der Madame Tussauds voksmuseum. Ved du, hvem jeg stod ved siden af derinde? Din kone? Ej, det var det ikke, vel? Michael Jackson. Øj, han er lille. Ja, nu ved jeg ikke, hvor lille du tror, han er, men han er faktisk mindre i virkeligheden. Og han er så populær, at pigerne lige besvimer, bare de ser. Åh, det er derfor, han kun går med drenge, så. Skål! Ja, det var et nummer, Finn selv havde lavet, og vi går videre. Nu vi snakker om Michael Jackson. Han har været nede en gang. Ja, han da vel ikke? Det var før han blev berømt. Jamen, man kan ikke bare sådan skifte farve, kan man? Jo da. Hvis du kunne blive gråhåret på en nat, så blev han helt hvid den nat, han blev berømt. Det må også være noget bøvl for ham nu. Nu skal han ned og tage et nyt billede til kørekort og pas og... Han har også selv helt ude af en, du. Har du godt lagt mærke til hans hud? Den er helt humblot, ligesom den lave steril. Det har jeg godt lagt mærke til. Jeg troede bare, det var usund kost. Nej, nej. Det er fordi, han har prøvet at få sprøjtet sådan noget sovsejævner ind under huden, for at få farven tilbage igen. Og så er det ikke i bagslag. Ja, så når det skal man røre rundt i hele tiden, ellers klumper det. Skål! Banan, banan, banan. Prøv banan. Nu er de jo også bange for, at hans næse, den skal falde af. Det er de forhåbentlig vel ikke? Jo, dengang han blev hvid, der blev han jo plastikopereret, så synes de, den trøffel, han havde, var for bred til en hvid mand. Så indsnævret de lige næsebordet. Det lyder voldsomt, synes jeg. Ha, det er ligesom med Limfjordstunnelen. Det er ligesom, når der er vejarbejder deroppe. Den er jo to spor, så lukker de lige det ene rør. Men så får de det ikke lavet ordentligt, ikke? Og så nu ser den løs. Det er typisk vejvæsenet. Hvorfor brugte de ikke bare sådan noget klar fugemasse, ligesom den der Gitte Stallone? Det har de da også prøvet, men det rendte hele tiden ud, uden han opdagede det, ikke? Så det så ud, som om hans næse den løb. Og hvis han så bare havde haft en, der kunne sige noget til ham om det? Jamen, der var da også langt om længe en, der tog mod til sig og sagde til ham, is it water running out your nose? Og hvis var han så til det? No, it's not. Excuse me. Are you sick? Sick? No, I'm Hindu. Så mand, der kom til lægen med begge ører forbrændt. Så siger lægen, hvordan er det der gået til? Jo, jeg stod og strøg, og så ringede telefonen. Jamen, hvad så med den anden øre? Jamen, jeg skal også have fat i en ambulance. Så var der lægen, der kom ind til manden og sagde, jeg har en god og en dårlig nyhed. Den dårlige, det er, at deres ben skal amputeres. Den gode, det er, at naboen inde i siden af, han vil gerne købe deres sko. Jeg ved, ham, der går til lægen, fordi han ryster på hænderne, så spørger lægen, drikker de meget? Siger han, nej, jeg spilder det meste. Au, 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 au.
det her, er det der shoot and hit, er det her? Ja, ja. Velkommen. Kom. Tak. Det var da pænt, at jeg vil spise med. Åh, det mangler da bare. Du er min første kunde. Jeg har da smagt det der vildkylling før. Er I nu selv af skuld? Ja, det var inden jeg fik ramt på i går. Det er nogle gange sådan, at det man selv skyder, det er det, der smager bedst. Er det første gang, du er på jagt? Ej, jeg har bare holdt en pause på nogle år. Jeg mistede min hund. Nå da, blev den syg? Nej, den blev skudt. Skudt? Jeg kom til at skyde den. Rigtig en dummer dag. Det var mandag den 13. Jeg startede faktisk med, at jeg kom til at skyde min bil i stykker. Det lagde godt mærke til, at den stod ude på gårdspladsen. Den var helt skamskudt i den ene side. Jamen det var fordi, jeg holdt på sådan en markvej, der gik lidt nedad. Og så stod jeg ud, og så lige så hører jeg noget resten inde i buskene. Så vender jeg mig om og skyder. Så er det så bilen, der kom rullende, fordi jeg har glemt at trække håndbremsen. En rigtig tyk og bras dag. Det blev værre endnu. Da jeg så skulle til at skubbe bilen op igen, så tager jeg brillerne og kommer til at træde på dem, og det er jo ikke så godt, for jeg har jo en bygningsfejl. Mandag den 13. Mandag den 13. Så er det også det der med, at jeg kommer til at skyde den der ko. En ko? Jamen det er fordi, jeg ser jo ikke så godt, når jeg ingen briller har på. Og jeg tænkte godt nok også på, om der var noget, der hedder sortbrogt rådyr. Hellere skyde en gang for meget, end en gang for lidt. Men da jeg så skulle ind hen, så kunne jeg godt se, at det var en god. Det var ikke så godt, så stak jeg jo af. Og så skynder jeg mig at løbe, og så er det, at jeg tager geværet, og så går det af, og så rammer det min hund. Mandag den 13. Mandag den 13. Eller var det tirsdag den 14. Du er godt nok verdens uheldigste mand. Den historie, den bliver kun overgået af ham jægeren der skød en svæveflyver ned. Det var også mig. Så tog de mit jagttegn. Det skal du ikke tage af. Det behøver du ikke her. Jeg kører med rammegaranti. Rammegaranti? Hvad er nu lige rammegaranti der? Ja, det er ligegyldigt, hvor dårligt du skyder, så kan du ikke undgå at ramme. Jeg er jo begyndt at gå til engelsk. Nu vil jeg lære at sige det. Jeg har fået indspillet det på bånd. Hello. Den er der nu. Skynd at spørge. Hvad skal det være? I would like one. Skal jeg? Så gerne. Hello. Hello. I would like one. Skal okay, okay. Hello. I would like one. Skal spis nu lige brødet til, hva'? Hello, I would like one square. Hello and good morning. I would like one square. Are you finished? Ma'am Danish. Hello, I would like one square. See you for me. Jacob, du har ikke fundet mine briller, har du? Hey Finn, jeg står lige herhenne, du. Jakob, du har ikke fundet mine briller, har du? Den er da helt gal med dig, Finn. Er du ikke blevet klippet? Du trænger dig vist til noget hjælp.
Ja, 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 ja. Vær så artig. Nøj, et par squash-briller. Det ser faktisk ikke så skilhøjt ud. Hvordan virker de? Ej, jeg ved ikke. De er altså lige stærk nok. Jamen, det er fordi, jeg tager højde for, at du har jo en bygningsfejl. Bygningsfejl? Husk at da nødt snakke med den næste, du har rundt med. Nøj, den er god. Det er en fødselsdagsgave fra Tuborg. Bliver du 60? Squash bliver 60. Tænk, da din bedstefar købte sin første squash, er min bedstefar helt tilbage i 36. Hør min gode mand. Før de disse nymodens gule boblevand. Åh, de mener Tuborg squash. Hør, vil de ikke smage her? Jo, tak. Nu er det jo ikke bare en måde til, ligesom automobilet og, ja, gummisvapperen. Nej, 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 nej. Den er kommet for at blive. Det smager som syd, sol og sommer. Men sig mig, tror du ikke Tuborg får problemer med navnet? Skal jeg? Det var gode tider dengang. Hvornår tænker du på, da vi lavede squash? Det der med at have en mand på hver finger, en der rærer ens hår, og en der vasker ens hår, og en der giver en tøj på, og en der laver mad til en, det var helt utroligt. Det var også helt utroligt, hvor mange priser de film, de fik. Ja, men de var også godt bygget op, jo. Det der med, at jeg kommer ind, og så kommer hen til dig, og så siger jeg noget, og så lidt ping-pong, og så et godt slutbillede på mig, ikke? Der var også gode penge i det. Ja, den skal nok ikke snakke for højt om. Jo, men det var det da. Og det er heller ikke at kæmpe sig af, at Tuborg de sådan lige kommer en gang om måneden og læser noget øl og sodavand af, vel? Øl og sodavand? Ja. Der kommer ingen Tuborg-bil hos mig, der læser øl og sodavand af. Det er da fordi, du lige flyttede til Sjælland. De har ikke din adresse, jo. Det er da et par år siden, jeg flyttede. Nå. Nå, det kommer nok en af dagene, så. Der er også den der fornemmelse af, at man er stjerne, ikke? Og folk de er afhængige af en. Og det er selvfølgelig også derfor, at Tuborg de har sagt, at du går bare ud og spiser og drikker på Tuborgs regn, når du har lyst til det. Det har jeg da ikke fået at vide, at man kan. Nå. Er det rigtigt? Ja da. Nævnte de ikke mig? Jo, de nævnte dig. De nævnte, at jeg skulle ikke sige noget til dig om det. Og lægge om den der tur til Karibien. Til Karibien? 3 uger med alt betalt. Det er da simpelthen for groft. Tuborg kan da ikke bare køre uden om mig. Nu du siger køre, ikke også? Prøv lige at spørge, hvem der har fået en ny bil. Hvad for en? Jaguar. Jaguar. Automatgear, læder, træ, 12 cylinder. Jo, jo. 12'er. Jeg har altid ønsket mig en Jaguar. Wow, man. Hvor meget må du slippe for det? Ikke nøje. Jeg sagde, at jeg har fået en ny bil, ikke? Åh, jo, men det er jo en dyr bil, sådan en. Mm-hmm. Hvem gav dig den? Tuborg, selvfølgelig. Ah, det er simpelthen bare for mig, det her film, det er. Vi laver fuldstændig det samme i de film der, mand. Og så får du det hele, og jeg får ingenting. Men vi laver ikke det samme, jeg. Altså, alle slutbillederne, det er over på mig, ikke? Og det er altså åbenbart mest salg i. Ja, der er altså også et par stykker, der slutter over på mig. Ja, men de er jo dårlige. Jeg kender en fra TV2, som fortæller, at når der var reklame med os, og de slutter over på dig, så ringer folk ind og klager. Og Tuborg er heller ikke tilfreds. Ved du, men til gengæld er mig tilfreds med mig. Ved du hvad, hvis det er med den der på, mand, så kan jeg godt sige dig, så næste gang, jeg skal lave squash, så er jeg bare ikke med. Det bliver nok heller ikke nødvendigt. Fordi at du efterhånden, så er det jo kun blikretning for mig. Tuborg og mig, vi er faktisk ude for at finde en afløser. For dig, man det. De sender det nok et brev om ind så længe. Jeg må sige, jeg er træt af, at det kører sådan op, det her. Nu er vi inde i et nyt firma, jeg synes, det er altid en god idé. Ikke? Så lad os være med at ødelægge stemningen. Ikke? Okay, så skynd dig lidt, mand. Det er over 10 minutter siden, de ringede. Jamen, skal vi virkelig sådan her ud, synes du? Ja, det er helt sikkert. Du har selv med det, engang vi fandt på navnet, ikke? Og navnet, det forpligter. Er dem, der ringer efter minitrans?
undskyld, jeg forstyrrer, men har du set min guldhamster? Indførelsen af tv-reklamer har medført et stigende pres på danske talepædagoger. Nå, du også blevet smittet. Ja, det var i morges i vognen, der var den der bare. Er der foran eller bagud? Men det ved jeg jo ikke, jeg er jo lige kommet. Prøv at sige Wuppertal. Wuppertal. Det var bagefter. Så er det chokorisesyge, du har. Ja. Det kommer af at se for mange tyske reklamefilm, der er dårligt synkroniseret. Synkroniseret? Hvad betyder det egentlig? Det er, når det, man siger, det ikke passer med ens mundbevægelser. Så tror jeg, det er det. Det var da så ved det, der det, jeg har så. Det kaldes også sprogsalmonella. Det stammer fordi der er kinder, ikke reklamer. Jamen, jeg spørger jo selvfølgelig bare på, om det kan kureres. Ja, sagtens. Du fire gange heroppe, så er du nulstillet. Du må heller ikke se fjernsyn, når du er i behandling. Må man ikke engang se Danmarks Radio? Jamen, de har ikke reklamer. Jamen, du skal da alligevel passe på, da jeg træffer kom til at tale ligesom Pete van Durs. Velkommen til Hvad i alverden er det med Pete van Durs. Velkommen til Moesgaard Museum. Jeg går her med et flintøks, som er udgravet i den danske muld, og hvor gammel er det? Ja, problemet for os arkeologer er jo at præcis og tidsfeste vores fund. Kunne den flintøks tale, ville vi være meget klogere, og også dit skin har du været svøbt omkring en kvindes nedre dele, og denne pind ville jeg selvfølgelig spørge, har du været kløpind, eller bøntepind, eller, ja, kun fantasien sætter grænser. Men lad os da fortsætte rundt på museet. Vi befinder os nu i rummet med vel nok Moesgaard Museums galionsfigur. Et velbevaret mosefund, opgravet ved gravpadde nordøst for Silkeborg her. Presser spørgsmålet sig jo på, var det mor? God, var det mor! Og så er min næste spørgsmål selvfølgelig, hvem gjorde det? Ja, det var en, der hed Erik. Jeg var bare lige ude for at gå en tur og gik og knæsket nogle ærter i mig, mand. Så dukker ham Erik derop med min økse, du. Så tror jeg selvfølgelig, han ville aflevere den tilbage til mig, mand. Så hakker han mig lige her i halsen, mand. Simpelthen. Det gjorde kraftedeme ondt, mand. Det kan jeg godt love dig, det gjorde, mand. Ja, det må det da have... Hvor gjorde det ondt, kan jeg love dig. ...have gjort. Erik, det er Erik Blodingsøn. Hvor er ikke Erik Blodingsøn, mand? Erik Klippingsøn. Erik Klippingsen, vel ikke sønnen til den kendte lensgreve Erik Klipping, som jo blev myrdet ved Finderbladet. Jo, det var Erik Klippingsen. Jamen, det sker jo først 1000 år senere. Nej, jeg forstår heller ikke en ski af det hele, mand. Hvad er klokken? Den er 2. Nå, så er jeg sgu da snart på tid, så er der kun en time mere, men jeg får sgu krampe, jeg får en afløser på klokken 3, ikke?
Ja, jeg vil fortsætte mine spørgsmål til denne pige. Er den dansk oprindelse, eller er den kommet sydfra sammen med de første? Der kom op til lægen og fik at vide, at han kun havde 4 minutter tilbage at leve i. Så siger patienten, kan du slet gøre noget for mig? Så siger lægen, jo, jeg kan da lave en blød karnæ til dig. Nu skal du høre. Alkoholikeren kommer til lægen, så spørger lægen, får din noget motion? Så siger alkoholikeren, ja, jeg vågner hver morgen og ryster over hele kroppen. Så var der manden, der kom op til lægen, så sagde, jeg er bange for jer hukommelsestab. Hvor lang tid har de haft det, siger lægen, så, så siger man, haft hvad for noget? Så er der lægen, der kommer ind til patienten og siger, jeg har en god og en dårlig nyhed. Den dårlige nyhed, det er, at vi er kommet til at amputere det raske ben. Den gode nyhed, det er, at det syge slet ikke fejler noget. Bist du militærmand? Ja. Ich bin Überstürmführer in Hessen und Essen. Hessen ist schön und Essen ist auch schön. Nummer 1 und Goldmedaille für Hessen. Und Nummer 2 und Silbermedaille für Essen. Ein Prost für die Goldmedaille. Und die Silbermedaille für die deutsche Meisterschaft. Ein Prost für die Goldmedaille. Ein Prost für die Goldmedaille. Schnaps. Skål. Går vi snart pause? Ja, for pokker da. Vi skal lige huske at slukke instrumenterne, inden vi går ud, eller så kommer Greenpeace bare og lukker festen. Hvorfor det? For at spare på strømmen. Kan Greenpeace lukke en fest, hvis vi glemmer at slukke for strømmen? Jeg kan sige det så meget, at Tommy Seebach er nok. Han spillede til en lukket fest, hvor der var 2 fra Greenpeace med som gæster. Så i pausen, da der glemte han at slukke sit orgel, da han kom ind i Gindu, der havde de linket sig til frypedalen, så han ikke kunne spille mere. De der i Greenpeace, er det ikke ved at tage overhånd? For dem er det jo religion. Ja, jeg er det inde på nærmeste hold, da min søster og svoger, de er jo med i det, jo. For eksempel så var vi til barnedåb her den anden dag hos dem. Ved du, hvad deres søn kom til at hedde? Nej. Vandfred Murore Jensen. Nå, de hedder Jensen. Skål! Vi stoppede jo også de grønne koncerter. Var det også det der med strømmen? Nej. Her var det, fordi de havde opdaget en af gitaristerne fra Gnags, han havde et pligtrum lavet af skildpaddeskjold til at spille med. Ja, hvad så? Ja, så imens de står og spiller burhøns, så vælter det ind med Greenpeace-folk, som kravler ind i højtalerkabinetter, så som lynene blev helt mudret. Er de frygtsløse? De skyer ingen miler. De stoppede jo også kapellet inde i det kongelige teater midt i Svanesøen, fordi de opdagede xylofonen, der var lavet af sådan noget regnskovsmahoni. Det kongelige kapel? Så på der ballade. Ja, mon ikke. De har jo også gummibåden med. De er da mere kvalsufløsen, fordi de lagde til lige oven i hullet, der hvor hun ser. Det er det, jeg altid har sagt. Det går ud over de forkerte. Skål! Ja, det var et nummer, som Finn helt selv havde lavet, og vi går videre. Skal vi tage melon? Nej, tag jorbe. Det er bedre her. Vil du høre den grovest? Ja. En landmand ude i Lystrup. Han er lige været ude i stallen for lige at sige godnat til dyr. Så vil han lige hælde vandet fra kartofler. Ja, hvad så? Det er en menneskeret. Ja, der er åbenbart ikke mere. Så stod han og tisset op i stuehuset, og så blev han overfaldet af Greenpeace. Hvad gjorde de ved ham?
De krævede, at han gravede 6 kubikmeter jord op og sendte til jordrens på kommunekemi. 6 kubikmeter? Godt, han kun havde tisset sådan. Må jeg lov at se billetten der? Ja tak. Må jeg lov at se billetten der? Ja tak. Og den lille fru, må jeg lov at se billetten der? Ja tak. Og må jeg lov at se billetten der? Ja, det duer ikke det her. Den skal du længere ud på landet med. Jamen, det er mig. Det er taget 3 dage før jeg blev konfirmeret. Ved du hvad, der er en fotoboks ved næste stopsted, så hopper du lige af og får lavet et nyt. Ja. Er du ikke snart færdig? Jo, der er de 2 mere. Hej. Hej. Nå. Du kunne ikke undvære os. Nej. Har du slået dig? Nej, det er en arbejdsskade. Jeg var ude og ryge op ude på Damhuskronen. Jeg var næsten færdig med job. Jeg stod og var i gang med at sætte fællesanlæg ind i taxaen, og så var panseren over det hele. Men stævanlæg, det fik de ikke. Det havde jeg jo gemt op i fars lille skatkammer. Det er nye BO. Nå. Sid ned. Jo. Au. Au, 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 au. Det er vist den udgave med de nye høje høje til at lære det, ikke? Ja, der er en af dem, der ser knæver lidt. Hvis du... Jeg har jo søgt overførsel til Nyborg. Nyborg? Vil du hellere til Nyborg og se? Ja. Det er nemmere at rime på. Fordi det er jo bare noget med, at jeg bor her på Nyborg. Jeg kommer fra Slemmekår, jeg skal hjem til Nyborg. Men Vesterfængsel, det er... Fisk, skal din krop... Er det stadigvæk den gamle sang, du ser og roer med? Der var du da også i gang med i 89, da jeg blev løsladt. Ved du hvad? Du trænger vist til lidt inspiration. Her er noget has. Det er godt for hukommelsen. En lille indflyttergave. Prøv at smage. Mmm, shit, det er godt. Hvordan fik du det ind? Prøv at gætte. Ej. Ikke op i fars lille skatkammer, vel? Så tag det bare igen. Hvad så synes jeg? Hvis du bor... Nej, jeg er så træt af at sidde her og spille luftgitar. Det lyder heller ikke af noget. Og jeg er også bange for hårdt, og de er forkerte også. Det er den guitar, du skal have her. Men jeg kigger lige i fars lille skatkammer. 6 eller 12? 12 strenge, hvis du har. Jeg kigger lige nu. Og så i sort. Det er altid drømt om. Okay, 3, 4. Hvis du bor... Nej. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Jeg kan fisk med ikke spille sådan en hård akustik, der er herinde. Men jeg kan da lige prøve at se, om jeg kan finde noget op i skunken. Ja, hvis du bare har et eller andet, der kan gøre det blødere eller noget. Hold da op, det er en ægte ryge.
Hvordan kan du have det? Det er da bare et spørgsmål om træning. Jeg lagde ud tidligt med at smule løs cigaretter og slik i skolen. Det største, jeg har været oppe på, det er en majetærsker til Ungarn. En majetærsker? Jeg kan godt sige dig, når du har sådan en remskive fra en Dronningborg op bag dig, så er det svært at gå naturligt igennem tolden. Ja, man skal passe på ikke at skrive over mere end bukserne, de kan holde. Skal din krop kunne bruge... Nu lad os ikke få at være på tværs. Men jeg kan ikke spille, når der ingen stemning er herinde. Okay, jeg går i kælderen. Nej... Det er da den ude for Damhuskronen. Ja, det er så. Det er jo tider. Ja, det er jo tider. Jeg har altså en land, der sidder og klemmer. Au. Det var den der sagde i klemmen, du. Nå, klokkespil. Ja. Godt, du også havde plads til trommer. Fald bare ind, når du vil. Ved du hvad, jeg ruller lige en fed. Hvis du bor i Vestre Fængsel, skal din krop kunne bruges til lidt af vel. På anden sal i Vestre Fængsel er det let at smule noget ind. For os der bor på vejen igen. Vi skulle lige en tur på vejen igen. Og jeg ser på, hvor landet ligger hen. Må jeg så min kære følges ven? Du kunne en vits, Jacob.
Ja. Du kunne en vits, Jacob. Ja. Du sagde, du kunne en vits, Jacob. Ved du godt, hvorfor handhunde, de altid slikker sig på tissemanden? Nej, jeg aner det ikke. Det er fordi, de kan nå. Kender du godt det der med, men nu er han ved at være der. Kender du godt det der, når man har fået et par sokker på med hul i, hvor er sokken? Det er for meget, det her. Ved du godt, hvorfor koen er så lang i hovedet? Nej. Det vil du også være, hvis du blev hævet i patteren 2 gange om dagen. Vi tager en mere. Kender du godt det der? Hvad så? Ved du godt, det er noget pjat det der med, at oceanerne de er dumme? 95% af os, vi er helt almindelige. Ja. Undskyld. Det er de sidste 25%, der ødelægger det for os alle os andre. Ved du godt, hvad det er, der er gul, der sover alene? Øjeblik. Nej, hvad er det? Det er hende der, Joko. Okay. Du kunne også den anden der med sokken. Kender du godt det der med, når man har fået et par sokker på, hvor store tåen hele tiden render ud igen og igen ved ud igennem hullet? Ja, eller øjeblik. Ja, det kender jeg godt. Sådan et par sokker har jeg fået på i dag. Det er forkert. Det er underbukset. Hvis I kender os, er det sikkert for at drikke squash.